Og så til et alvorligt emne, kan man godt sige, fordi siden 1. januar, der har der ikke været cigaretter på hospitalskioskernes hylder i Region Midtjylland. Og hvorfor er det så et problem? Fordi i de her sundhedstider, der lyder det jo meget fornuftigt. Men med omkring 2 kilometer til nærmeste kiosk, der har de akutte og nogle gange tvangsindlagte patienter svært ved at skaffe cigaretter, som de er afhængige af. Og det kan give problemer på afdelingerne. Godmorgen, Mikkel Rasmussen. Godmorgen. Du er læge på psykiatrisk afdeling på Aarhus Universitetshospital, og så er du også medlem af Regionsrådet i Midtjylland for psykiatrilisten. Du siger jo, at det her giver problemer. Hvordan giver det problemer? Jamen, der er jo noget formynderisk over, at man skal, når man har det mest akut dårligt i en krise, eller svær depression, eller mani, eller psykose, så skal man tikke om cigaretter, når man måske har brug for lidt ro. Mm. Og det er den situation, vi står i, og det jeg hører fra personalet, som arbejder med patienterne og lægerne, der er i vagten, fortæller, at der er mange situationer, som man kunne have undgået, som var eskaleret, hvis man nu har fået en smøg, for eksempel, at gå ud og lige få lidt ro på. Den fratager man så, fordi for dem, der er sværest syge, ja. De svageste, som er indlagt på lukket afdeling, som ikke har udgang, som måske heller ikke har noget socialt netværk. Så man kan komme med cigaretter til dem? Lige præcis. Altså, og det gør, det er jo, har du også sagt, det, med, det kan føre simpelthen til flere tilfælde af det, man kalder tvang i psykiatrien, som jo er en eller anden form for magtanvendelse, kan man sige. Altså, hvordan er det ender med tvang, når en patient er rygetrængende? Jamen altså, nu har jeg jo ikke tallene for det, men man kan sige, men det jeg kan sige for sikkerhed, det er, at der er en masse konflikter, man kunne have undgået i de her situationer her. Så det kan også være svært at trække tal på, hvornår er det en konflikt, hvornår bliver det tvang, altså, og hvornår har det at gøre med, at man ikke har fået en cigaret, for eksempel. Ikke? Men man kan bare se, at det er det, jeg hører i hvert fald fra gulvet og fra virkeligheden derude, det er, at der er masser af situationer, man kunne have undgået nogle konflikter, hvis man har haft muligheden for det. Mm. Og jeg tænker, når folk er akut syge, det er jo ikke der, man skal formynderisk sige, nu skal du ikke ryge. Det kan man gøre i det ambulante, når der er kommet ro på den, altså når der er kommet mere rolig fase i deres sygdom osv., så kan man begynde at snakke om tobaksafhængighed og rygeafvænding osv. Mm. Men når det kommer akut ind, og det er buller og brag, så er det ikke der, man skal sige, forresten, du må heller ikke ryge nu. Nej. Altså, vi kan lige prøve at tage her, fordi der er Jakob Ildsø Klærke fra SF, han er formand for psykiatriudvalget i Region Midtjylland, og han ønsker at fastholde det her forbud mod cigaretter på socialvindsved. Vi kan lige høre, hvad han siger her. Vores forbud mod salg af tobak i kioskerne handler jo om, at der både kommer børn og voksne patienter og pårørende, og vi arbejder for, at der er færre, der skal ryge, og det er rigtig vigtigt, at det er svære tilgængeligt i tobakken. Den anden ting, det ser jeg mere som et spørgsmål om, hvordan man håndterer akutte situationer på afdelingerne, og der er der nogle patienter, som kan have brug for en cigaret eller noget øreakupunktur eller at spille puslespil. Og det handler egentlig ikke om, fra mit synspunkt, om kiosken har åbent eller ej, eller om den sælger cigaretter eller ej, men at man har redskaberne til rådighed på afdelingerne, når det er nødvendigt, uanset om det er søndag, om det er om natten, om det er mandag morgen. Som Jakob Ildsø Klærke jo her siger, så er det jo op til den enkelte afdeling, kan man sige, at sørge for at undgå de her tilspidsede situationer. Nu taler han så om puslespil og øreakupunktur. Kunne man ikke have sådan en nødpakke ligge over i skuffen, så man kunne give en smøg, hvis det er det, der stiller situationen? Nu er der rigtig mange af vores patienter, som ryger, så det bliver en mega nødkasse, man skal have med cigaretter, og mega udgifter til cigaretter, man skal have på afdelingerne, hvis det er sådan, man skal have for bare en enkelt patient et helt døgn. Fordi de kommer jo ind på alle tidspunkter af døgnet, så er det i hvert fald en sikkerhed, hvad jeg vil sige, jamen, hvis man så kan få det i kiosken, så, og bare i baglokalet, det skal jo ikke stå frit tilgængeligt, men det simpelthen er mærket til de patienter, der er indlagt, jamen så er det jo egentlig en ret enkelt løsning på problematikken her, ikke? Og kommer ikke andre til skade, kan man sige. Så jeg kan ikke se, at så ligger man bare ud på afdelingerne, ikke? Og det betales om det her, som så er vi som politikere, så detailstyrer vi i forhold til psykiatrien og røg og så videre. Men det er også detailstyring og formynderisk at sige, at når du er indlagt akut syg, så må du ikke ryge. Mikkel Rasmussen, der har jo kun været lukket for det her salg af tobak i halvanden måned. Kan man ikke bare sige, lad os give det lidt tid og se, om patienterne kan vende sig til det? Jamen, det kan man da godt vælge at gøre. Nu har man også valgt at udskudte sagen et måned mere, fordi man vil have noget data på det. Men data, hvordan vil du sikre dig, at du kan finde i en journal, om den her konfliktsituation var på grund af en smøg, eller ikke en smøg? Så skal man ind og læse en journal, og det må man egentlig ikke. Så hvordan vil du skaffe de rigtige data på det her? Om det er flere tvangssituationer, det er jo svært at vurdere, om de får mere medicin, så skal vi ind og læse i journalerne. Mm. Så skal man lave et forskningsprojekt på det. Jamen, det jeg hører i vagterne,
Jeg superviserer jo lægerne. Jeg skal i vagt i dag også fra 8 til 21, ikke? Jeg ser jo og hører jo fra personalet, som har med patienterne at gøre. Vi kan se en ændring. Vi kan se en masse situationer, som vi kan undgå en konflikt. Og så behøver jeg egentlig ikke at vide mere, og så behøver jeg ikke lave store dataanalyser på, om det er en god eller en dårlig idé, det her. Jeg havde allerede ondt i maven i forvejen i forhold til, at vi tog beslutningen her. Men så bliver det sagt, at man laver nogle særordninger. De særordninger, de kører ikke. Altså, de nødkasser, de duer ikke. Vi skal finde andre løsninger, og derfor springer jeg op igen nu her. Det var ordene fra Mikkel Rasmussen, speciallæge i psykiatri og akutlæge på Psykiatrisk Hospital og medlem af Regionsrådet i Midtjylland for Psykiatrilisten. Tak fordi du kom i studiet her til morgen i hvert fald. Selv tak. Nu skal vi have en omgang nyheder.